Personligt så vil jeg sige, at jeg tænker ikke lige så meget på klima, som jeg godt kunne tænke, jeg gjorde. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tænker på klimaet i min hverdag. Altså, jeg slukker lyset. Jeg prøver så vidt muligt at tænke meget på klimaet. Altså, jeg slukker altid lyset efter mig og sådan nogle underlige ting. Vi har LED-pærer i hele huset. Men så går jeg til gengæld også ind og tænder op for PlayStation og skruer op for musikken, når det er. Jeg prøver at huske det, når det er sådan nogle små ting, som at huske at slukke for kontakterne, og sådan nogle der husker at slukke for standby og sådan noget. Jeg tænker på det, men er ikke helt god til at udføre det i praksis. Ikke så god, som jeg gerne ville være i hvert fald. Et af de helt store konsekvenser, det er jo den globale opvarmning, vi snakker om, at det bliver varmere. Og den største konsekvens ved det, synes jeg, man hører med medierne i hvert fald, at det er, at indlandsisen smelter. Og konsekvensen af det er så, at der ligesom er de her øer, der bliver oversvømmet, og det ligesom begrænser, hvor vi kan leve henne. Og det begrænser måske også nogle dyrearter, der ligesom kan overleve. Det kan påvirke sådan, sæsonerne i et landbrug, så det hele bliver rykket og forskruet og forværret. Så det er jo nok der, det kommer til at ramme først og hårdest. Så synes jeg, altså, det er det problematiske at høre om i TV-avisen, om at nu er der endnu mere is, der smelter, og inden længe så er halvdelen af Danmark væk på grund af stigning i vandstanden og sådan nogle ting. Sommeren og vinteren, dengang hvor vi var 5 år, det er ikke den samme sommer og vinter, som vi har nu. Altså, man kan mærke det meget. Op i sådan en højde. Ja, og man var lille, og man blev begravet i det, og nu er det smattet efter 2 dage eller et eller andet jo. Der er det sådan en mix-max af forskellige årstider hele året rundt. Konsekvensen er, at klimaet bare rammer, altså det rammer skævt. Det rammer bare den fattige del af befolkningen, eller verden generelt, og det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Men der tænker jeg, at sådan noget som tørke i omkring ekvator, det vil noget, der vil berøre rigtig mange mennesker, og også berøre os, fordi der selvfølgelig vil komme nogle store flygtningestrømme. Hvis vi virkelig skal rykke noget på klimaet, så skal man gøre det fælles i EU. Det er den eneste måde, vi kan faktisk, at det kan have en stor betydning. Altså jeg vil sige, lige præcis på klimaområdet, synes jeg, der er det sindssygt vigtigt, at man laver lovgivning. EU er jo også rigtig gode til at sådan, hvad kan man lige sige, lave fælles regler for alle på en eller anden måde. Så på den måde kan de så sige, at vi sætter et standpunkt, og så skal I nå det. Det er jo nemt at sige, at de skal gøre det bedre og være mere ambitiøse, men det er jo svært, når det er sådan en stor samling. Selvfølgelig kan de godt sætte nogle restriktioner for, hvad fabrikker og firmaer må tillade sig, og det ser vi jo også med agurker, med hvor meget de må krumme og alt sådan noget. Altså der kan de jo godt gå ind og sige, nu gør vi sådan her. Jeg tror måske, at det er vigtigt på en eller anden måde at påtvinge befolkningen og de forskellige virksomheder og fokusere på grøn energi, fordi at hvis det ligesom ikke er noget incitament for at gøre det, så tror jeg, det bliver meget svært at få folk til at gøre det. Plastikposer, afgift på dem. Hvad er det, en plastikpose koster i Netto? 1,25. Ja, eller andet den stil. Så har man valgt at sætte ekstra penge på, så folk lige husker deres plastikpose derhjemme. Selvom det ikke er det, der sådan er hele grunden til det, så betalingsringen, der bliver sat i Københavns Kommune, og på en måde også en slags et grønt tiltag i hvert fald, på mange måder, og det med at fremme cykling og offentlig transport. Men jeg har lagt mærke til, jeg ved ikke, om det er faktisk noget, min far har arrangeret, men jeg synes, sådan efter, når jeg har været i bad 6-7 minutter, så begynder det blive koldt, er det sådan i alle bad. Ja, men det tænker jeg, det kunne faktisk være et godt incitament for at gå ud af det. I hvert fald. Ja. Nej, fordi vi er jo miniland jo. Altså, vi har Kina, der er megaland, hvor de ikke tænker så meget over klimaet. Det er så et problem med, at det ligesom ikke, det batter ikke så meget, hvis vi er 6 millioner mennesker, der lever CO2-frit, når de resterende 7 milliarder bare fortsætter med at bruge løs. Jeg tror, at vi på mange områder har sat velfærd og det enkelte individ højere end selve klimaet. Men jeg tror godt, at Danmark i sig selv kan vise sig som et foregangsland. Det har de i hvert fald inden for vindmølleindustrien, har de i hvert fald vist sig som et godt foregangsland og noget. Ja, måske også vise, at det faktisk kan betale sig at blive uafhængig af de fossile brændstoffer på sigt, fordi de vil jo slippe op, det ved vi jo. Vi
kan godt gøre noget her i Danmark. Altså vi kan stoppe med, at hver familie skal have 2 biler, og vi kan satse på sådan noget som solceller, kan man jo investere i hver familie og sådan noget. Klimaproblemerne er jo globale, og Danmark er en del af en global verden, så vi bliver nødt til at tænke globalt på det område. Men vi kan jo selvfølgelig godt være et godt eksempel og være et forgangsland, og der er nogen, der skal starte, så hvorfor ikke også?